Hvorfor er du nervøs, Jeppe? Jeppe, 9-1 sejr over FC Udfordring i pokalen. Hvordan var det? Det var sgu. Det var super sjovt. Det var en fed kamp. God kulisse. Nu bliver vi jo ikke kørt ned, så vi er med til at rykke os lidt, tror jeg. Vi fortsætter. Ja, en fed kulisse. Både OB-fansene og FC Udfordringens fans. Der var godt gang i den, så det var faktisk en rigtig fed kulisse. Fed kamp. Du blev den eneste danske målscorer. Hvordan var det at få scoret på stykker? Er det rigtigt? Ja. Ja, det er OB i hvert fald. Ja, okay. Ja, det var sgu dejligt at score. Det er det altid. Det er lige meget, hvem det er. Så er det altid dejligt at lave mål. Ja, det var det bestemt også i dag. Og så et lille heleoplæg. Ja, det var en lækkeri, ikke? Det var sgu fedt lækkert. Hvad kan man bruge sådan en kamp her til? Det ved jeg ikke. Altså, jeg høstede lidt selvtillid, og jeg fik løbet nogle meter, så det er i hvert fald det, jeg tager med herfra. Så en sejr, det er jo. Og mål, det skal man ikke undervurdere. Super. Tak for det.